ik heb er genoeg van. Weet je, zit ik op mijn vinger, dan is het een zaaidoubleerder. Dat zal je het in de land van mijn gezicht, hoor, man. Dat is bijna een oude dekje. Dat is een rollen met een helft om. Ja. In de verandering. Dat is appel? Ja. Waar de poerpoon nu van? Het is een autozak. Of wat je denkt? Het is een nu smart. Nu smart snikhede. Og så ligger man den der på. Har du lige trukket de brug der, så den lige sidder lige op på? Hva? Nej, du skal lige trække. Så kører jeg lige lidt frem. Skal jeg lige tjekke, om den sidder på sin samme måde som fast? Det gør den. Ej, hvor er det smukt. Det er nemt. Nå, thumbs up. Igen. Thumbs up. Thumbs up. Auto socks on. Skal vi se, om det virker? Ja. Jeg fandme, der er noget nemmere. Jeg skal ud med nogle kolde kæder. Hvis man ikke har gjort. Og vi filmer, og vi kører op her. Nu kommer vi til det første glatte sted. Og skal vi se, om autosokkerne står imod. Kommer forbi Lars' hus. Her er meget is. Nej, hvor det funker. Og vi kører, vi kører, vi kører. Og det glatte sted overstået. Wow, for autosocks. I love autosocks. We just love our autosocks. Og nu kommer næste meget, meget glatte sted hos Gunnar Tef. Der er is over det hele heroppe i svinget. Nej, nu skal der ikke gå nogen der. Gå nu væk. Gå væk, Gunnar Tef. Gå væk, Gunnar Tef. Los. Nej, de skal ikke gå derude nu, vel? Hej, det er Los. Det var Los og hans frid. Ej, we love autosocks. Det er fantastisk. Den er ikke engang i spin mode. Det er helt vildt. Nu kommer der vand. Kommer vandstedet og is. Oj. Oh shit. Vi elsker vores autosocks. Ja, dem er hot kæft. Dem er vi glade for. Det er det bedste 400 kroner, vi har givet ud, mand. Det er simpelthen den bedste minus 2 norske fuck investering ever. Go home. Snekæder. Pis og lort. Go home pick deck. Kom med autosocks. Det go home. Og her er garagen. Og her kommer videre.